Hej, og velkommen til den første video på min YouTube-kanal. Da jeg efterhånden er kommet op i alderen, har jeg brug for lidt mere behagelige omstændigheder, når jeg skal sove på en festival. Det har gjort, at jeg har bestilt en drømmeseng. Men som I kan se, er jeg lidt overrasket over i forhold til, hvad jeg så på YouTube, og så på, hjemmesiden til min nye foldeseng. Transportable egenskaber. Det er en ret stor pakke. Skal vi nu se, om den er lige så stor indvendig. Jeg har min tvivl, da jeg synes, den roser lidt rundt derinde, og jeg håber så sandelig heller ikke, den er så stor, som pakken antyder. Men lad os pause, og jeg vil filme videre, når vi får den åbne. Som det ses, var den endelig var knap så stor, som den oprindelige kasse, den kom i, og gud skal takke lov for det. For ellers havde det da ikke været særligt transportabelt. Men det er drømmesengen pakket ned. Jeg vil nu pakke den ud og sætte den op, og så lad os se, hvordan det endelige resultat ser ud. Som I nok kan se, er det en fantastisk seng. Og jeg kommer nok til at ligge både bekvemt og godt om natten. Nu er det så spændende, om den rent faktisk også kan være inde i mit telt. Men den tid, den sov. Velbekomme. Jeg kan afsluttende blot sige, at sengen er yderst bekvem. Jeg kommer til at sove som en prins på den festival. Og I skulle tage at komme også, uanset om I skal sove under bedre eller værre forhold. Hej hej.